først lige med kønsskatter. Skatter? Det må jeg sgu undskylde. Jeg kom sgu... Jamen altså, jeg snakkede lige med... Hvad fanden er det der? Det var sådan set meningen, at jeg skulle hente en bil. Altså, der er noget, jeg ikke ved. Det er mig. Jeg skulle hente en Peugeot. Hun der er en Peugeot AB. Ja! Jeg havde! Er du glad for den? Ja! Det er du? Okay. Hvorfor? Nej, jeg sagde bare fuck. Nå, hvorfor jeg er glad? Ja. Ja, det er en lille fix en. Okay. En lille fix-scene. Er det noget der med piger, der tror, de er fikse, de skal også køre fikse biler? Eller? Præcis. Hold kæft, mand. Du er klogere, end du ser ud. Rent faktisk, så skulle jeg høre, om der var en, der hedder Karina. Karina. Du hedder Karina. Er det din fest? Nej, det er Marina. Nå, Marina. Hedder hun Marina? Men jeg altid gerne vil hedde Karina. Hvis det hjælper. Så havde du håbet om at komme ind i lykkehjul, eller hvad? Ja. Nej, hvad er det for noget? Hvad er det for noget, altså? Nå, jeg ikke ved. Der er også en, der hedder Madsen, eller... Yes. Det er også to, der har snakket sammen. Ja, det er det. Ja. Så er jeg helt med. Så er du helt med. Du skal bare hente den bil der, og så kommer afsted igen. Ja, men du sagde, at du bare skulle hente den her, så vi kunne ydmyge Karina eller Marina eller Medina. Men jeg er kært barn har mange navne. Medina ud bare så. Er der nogen, der har sunget for dig? Ja. Nå, sang det godt? Ja. Oh my god. Fordi jeg kommer lige igen. Hvad er det dig, Skjern? Hvad laver du? Nej. Han skal jo tog Jeg synes godt nok, du er ret kæft. Ja, det gør der sgu. Kækken! John D. Dildo. Ej, hvad sker der altså? Hvad er det for noget? Det er fandme godt. Jeg hedder John D. Ildo. Og jeg har sådan et transportautofirma, der laver alt muligt, der hedder Dansk Autohjælp. Og det er ikke altid, at det måske er givet får du til at rende rundt. Så går hydraulikken på kranken eller en anden. Så derfor så laver jeg også det samme, og det har Olsen der også fundet ud af på nettet, eller Madsen, eller hvad fanden han nu hedder. Så jeg har lavet en lille sang, så jeg kunne forestille mig, at vi skulle synge. Vi kan ikke snakke i sang, vel? Så tænk bare det ud. Det bliver lavet sgu lidt hurtigt. Det var på værste. Og jeg har lavet mange sange, du. Altså, hvis du vidste, at jeg har lavet sange, så ville du blive overrasket. Den sidste sang, jeg lavede, den 1937 til min fætters bar mitzvah. Bar mitzvah? Ja, og de er godt krydret og fedtet. Det er helt fedt. Jeg er fuldstændig rystet. Vi kan jo forgætte at få en af de andre sange. Der skulle være sange nok, hvor mange mennesker er i.
Jeg har ikke styr på det. Skidt og det hele der. Ja, det er De har håndsæber, de. Nej, det er ikke beskidt. Jeg har Kleenex ude i bilen, hvis det er. Der er nogen, der mangler en sang. Det tror jeg holder At min gør i stykker, eller John har gjort i stykker. Fint sang tilbage. Nogen, der mangler. Så giv meget ind, så synger jeg også. Kender I det? Jeg går meget. Kender I det? Ja! Så svarer du for helvede. Det går på den der, jeg har bygget mig i går. Byggen mig en gård. Skal jeg lige skåle lige lidt på hinanden? Skål! Skål for satan. Har I ikke noget? Nej? Hvad siger du? Så kommer jeg lige og prøver. Skål! Skål! Jamen, er I klar? Ja! Du får en hel øl, ikke? Ja, jeg skal altså have noget mere styrt mig på, altså. Jeg skal have sådan en her. Det er ikke så. Prøv lige at høre en gang. Jeg har kun 10 minutter nu. Så mangler I noget at drikke. Så har I ikke nogen sang. Er det ikke fest, da? Jeg er ikke forberedt på, at komme. Skal du sgu da heller ikke være? Det var jeg der ikke engang. Du skulle bare vide, hvad jeg har ude for. Det første er til at tage en anden time, mand. Det var også fra en blok løvstående, så det skulle også være. Klar? Er I klar? Ja. Se, du sidder med hjelmen spændt. Det der blik, det er aldrig glemt. Dine øjne ser i natten, faktisk lige så godt som kattens. Hvor du i dag har taget bad, eller vil du bare have mad? Hold kæft, hvor det svinger. Så er det der. Festen, ja, den holdes her. Lad os se, hvad der må sker. Marina kigger, og det nikker, mens de ønsker, at du drikker. Nej, for sanser som det gør, til det er i fødselsdag. Skål for satan. Hold kæft, hvad har jeg gjort for at fortjene det her? Du vil betale for skruller med. Du har en super dejlig bil. Brian Camille lærer den stil. Mens du kører, og du tænker, Facebook-venner du aldrig krænker. Hver og en, de står der nær, også dem med surtær. Synes I, det kører? Ja, men altså, jeg er så Det er jeg imponeret. glad for. Så gør I det der. Og synge det højere. Er I klar? Ja. Fra titlen kom fra oven. Brian Camille er med oven. Hele nætter sammen med. Altså ikke Camilla, men med mig. Du skal passe barnet, ja. Få lidt hjælp fra Camilla. Det var fuldstændig vanvittigt, det her. Det har jeg aldrig set komme. Altså, det er jo fandme helt vildt. Så mangler det sidste vers. Ja.
Så nu vil vi slutte her. Af versene er der ikke flere. Vi må tænke på alle olde, så vores øller ikke bliver kolde. Og må ikke i slutte sku. Lad os skåle og råbe sku! Skål! Det er jo helt vildt, det her. Jeg vil fandme se ejermanden. Sig mig en gang, hvordan fanden er de i skålen? Nej, de sidder og skruer kraftigt i skålen. Det er meget i orden. Skal jeg lære? Skal John D. Indo lige lære jer at skåle ordentligt? Hvordan jeg skåler med et glas vin? På rigtig manér? Ja! Ja, så skal John D. Indo have et glas vin. Fuck yes! Dindo. Har vi et glas? Så har vi et glas, vi har rundt. Ja, værsgo. Christian får jeg sidste dråbe. Prøv lige at se her. Ja, skål. Skål, Christian. Whatever I hedder. Marina, Karina og alle sammen. Og Madsen og Jensen og Petersen. Skål. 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 Skål er bøs. Hvad siger du? Hvad siger du, ven? Ej, stå op. Bunden er bøs. Ja, bunden er bøs. Du fandt dig på din bøs. Se nu her. Man har et lille glas vin. Så kigger man på glasset. Vi slynger vinen rundt for at få den til at tække nogle gardiner, som man siger. Det gør den her så ikke. Er det papvin? Det er tæt på, i hvert fald. Det går nok. I hvert fald, så snuser man lige en gang. Kom. Snuser en gang. Der er mange, der drikker vin. Hvad, Marina Karina? Nej, jeg er ikke vindrikker. Nej, jeg skal ikke til dig. Jeg sætter dine gæster. Nå, for helvede. Ja. Nej, men du skulle have kommet lidt tidligere så. Lidt dannelse ind i hovedet med dem, der gør det. Nå. Nu har vi så fået kigget på sidemanden, overmanden, venstremanden osv. Så dufter vi igen. Vi lader som om det er en dejlig vin. Ja. Så har vi vinen herude, og så sørger for, at armen den er i sådan en vinkel herude. Og så lige op og knus igen. Og så er jeg klar. Så drikker vi. Nej. Hej, Stefan. Jeg skulle da fyldt med imponade. Det er lort, det kan være større glas. Du var så skide smart, og så højt på mig lige før. Der var også en herovre. Nej. Skal vi se, om vi dømmer her. Ja. Kom, Dino, er der noget, du siger? Kom, Dino! Kom, Dino! Ved du hvad? Nej, hvad er det vel? Her. Her har vi det. Så har vi et glas vand. Nej, hvad laver du? Nu har vi da et glas vand. Vi ser, der sidder og benægter, vi har et glas vand. Nå. Det er en gammel unge. Undskyld. Det lå lidt til højre. Nå. Det kunne jeg.
Så benene væk. Vil I se noget sjovt? Ja. Nej. Jeg tror det. Vil I se noget sjovt? Ja! Okay. Skal vi se, om vi kan noget sjovt? Jeg skal lige... Asja. Kom igen! Kom igen! Kom igen! Kom igen! Nu er jeg her. Vinnie. Ja. Der skal da ikke noget vand. Men han får med bagsæden. Bare til vi kommer hjem. Er I klar til det? Du kigger frem, det er godt lukket. Hvis vi kigger alle sammen. Det er sgu. Jeg synes sikkert, at det er lukket. Det findes ikke. Nå, lad os se, om vi kan kigge. Det kan vi ikke. Ved I, hvad vi egentlig er med det her? Det er at få bolden ned i vandet, eller hvad fanden der er der. Jeg er det ikke, eller hvad? Ja, en lille pusklud. Det er en bold, måske! Ja, ja. Jeg kan kun se mærken. Ja, det er, at vi skal have ægget ned i vandet. Ja. Er I klar? Ja. Jeg skal nok lige passe på lidt derovre, fordi bare... Hold kæft, jeg ser det for mig. Griber du? Er I klar? Jeg skal lige ud og tisse, hold det. Er I klar? Ja. Er I rigtig klar? Ja. Okay. Det kan lykkes. Drik vandet. Hvad siger du? Brian, ikke noget ballade til den her fest. Hvad siger du? Jeg sagde drik vandet. Ej, det var fyldt med æg. Ej, det er... Det Er glasset for stort? Også det. Også det. Jeg tror bare, jeg pakker sammen igen. Og så er jeg sådan set ved at rangere ud, som man siger. Husk på sjøen. Det er lidt, hvad du mængder. Det kan ikke opdage, at den fucking hydrolif er gået igen på krammen. Nej, så bilen ikke konen, vel? Det er mange år. Men jeg vil sådan set bare sige tak, fordi I gad at lytte og gad at synge med. Og fordi I gad at klappe. Og så vil jeg ønske en rigtig fed fest. Tak.